rød løber. Nu har jeg ikke rigtig spurgt så mange endnu, fordi der er ikke nogen, der er så vilde. Men prøv lige at beskrive dit look med... Tia-Lili møder den glade garter. Tia-Lili møder den glade garter. Det måtte godt være. Skal du optræde det der, eller er det bare dit hverdagstøj? Nej, det er bare mere eller mindre mit hverdagstøj. Sejt. Sådan der. God fornøjelse.